Secure filter, secure filter. Il tempo qui è whatever, il tempo qui è whatever. Secure filter. Quebec Zulu Portable, Quebec Zulu Portable again. Dag, jeg hedder Jan. Jeg er radioamatør. Jeg vil i det her program og kommende programmer fortælle dig lidt om hobbyen som radioamatør. En hobby, som her i Esbjerg har eksisteret i mange år. Sidste år kunne vi faktisk fra 75 års jubilæum som forening. Det er vi jo egentlig lidt stolte af. Det er en meget spændende hobby, synes vi selv. Den beskæftiger sig med teknik, kommunikation. Og i de følgende programmer, der vil vi fortælle lidt om, hvad det er for noget. Hobbyen har i de sidste par år været sådan lidt nærmest glemt. Det har vi forsøgt at lave lidt om på. Vi har blandt andet været ude og demonstrere vores formåen ved forskellige lejligheder og arrangementer her i byen. Radioamatør, det var sikkert mange, der kan huske det. Det var sådan noget i 70'erne og 80'erne. Sidenhen er der kommet internet til, og mange mener, at jamen, så er der ikke brug for radioamatørerne længere. Det kunne nok ikke være mere forkert, synes vi. Vores hobby, den kan man ikke erstatte af internettet. Internettet er bare et værktøj. Vi er meget interesserede i teknikken bag. Hvordan får man det til at fungere? Hvad skal der til for at lave kommunikation? For eksempel er det de færreste, der ved, hvad der egentlig er inde i deres telefon. Men det er der en helt lille radioamatør, der gør i hvert fald. De ved i hvert fald, hvordan den fungerer. Hobbyen, den kan godt være lidt svær at komme til. Sådan at forstå, at der er mange specielle fagudtryk, som måske kan forvirre, men det er altså ikke så vanskeligt. Hobbyen er underlagt lovgivningen. Det vil sige, at man skal have et certifikat for at få lov at bruge en sender. Et begyndercertifikat kan man normalt tage på et weekendkursus, og så har man sådan set lov til at komme i gang. Foreningen her i Esbjerg blev grundlagt 1937, altså som sagt for 75 år siden. Vi har i dag lokaler ude på Gammelby Fritidscenter, hvor vi også har en stor antennemast, og vi har det udstyr, der er nødvendigt for at kan komme i luften, som vi kalder det. Det vil altså sige, at vi har mulighed for at skabe kontakt på specielt kortbølge med hele jorden, men generelt udstyr, som gør, at vi er i stand til at kommunikere med folk stort set overalt, inklusiv den internationale rumstation for eksempel. Vi er her i Esbjerg ca. 100 medlemmer, og vi har mange forskellige aktiviteter over det igennem. Mere eller mindre alt sammen forbundet med noget kommunikation eller noget teknik. Vi har dog også andre ting på programmet, og det vil vi også vende tilbage til. Udstyret, jeg har taget lidt med, så I kan se, hvad det er for noget. Mange tror jo, det er en enorm dyr hobby at lege med sådan noget, men altså som alle andre fritidsinteresser, der bestemmer man jo selv niveauet. Og jeg vil sige, hvis man starter, så kan man købe en lille radio. Den gør dig i stand til at kommunikere på det, der hedder VHF og UHF. Det vil give dig en rækkevidde til nærområdet her inden for sådan en 100 km. Men den vil altså også give dig mulighed for eksempel via noget, der hedder D-Star, at kontakte radioamatører faktisk på den anden side af jorden. Sådan en radio som den her, den vil man kunne erhverve for 800 til 1000 eller 2000, alt efter hvordan man vælger. Der findes igen forskellige modeller og forskellige ting, de kan. Man kan gå lidt højere op og vælge sådan en her. Det koster lidt mere, kan lidt mere, og sådan er det hele vejen igennem. Man behøver altså ikke investere hele formuen for at blive radioamatør. Mange er også lidt bekymret for, at det kræver en meget stor antenne hjemme i baghaven. Det er heller ikke nødvendigt. I dag kan man klare sig med små antenner, alt efter selvfølgelig, hvad ambitionsniveauet er. Mange vil jo rigtig gerne have den store antenne, men det svarer lidt til, at ikke alle kan have en Formel 1-bane hjemme i baghaven. I foreningen der har vi forskellige byggeprojekter året igennem os. Det kan være, at vi bygger noget udstyr, vi skal bruge i forbindelse med aktiviteter i foreningen. Eller det kan være, at vi bygger noget udstyr, som folk skal bruge derhjemme. Det er en god mulighed for at lære lidt om, hvordan sådan noget teknik det fungerer. Og det vil så give dig inspiration til måske at gå i gang med noget selv. For at få lov at sende, som vi kalder det, på de forskellige amatørradio-frekvensbånd, der skal man have et certifikat. Et certifikat, det er et, der udstedes af Erhvervsstyrelsen. Der findes tre inden for vores hobby. Det er et A, B og D. D er det laveste certifikat, det vil sige, det er et certifikat, der er nemmest at tage.
og det certifikat, hvor man desværre også må det mindste. Med det certifikat har du lov til at bruge frekvensbåndene 6 meter, 4 meter, 2 meter, 70 cm og 23 cm. Så er der nok nogen, der sidder og undrer sig over, hvad er det for nogle mål? Det er fordi et frekvensbånd, det er et område, som er bestemt ved hjælp af bølgelængden. Og bølgelængden den udregnes efter en ganske simpel formel, som man får en bølgelængde, og den måles i meter. Det er altså noget af pensumkravet for at komme igennem til D-licensen. Men det er altså ikke så vanskeligt. Man bliver undervist en weekend typisk, og så går man til prøve om søndagen, og så får man faktisk at vide, om man har bestået. Et certifikat, det er et lille plastikkort i dag, og med det her certifikat, der følger også et kaldesignal. Det er sådan, at alle lande i hele verden har deres helt egne kaldesignaler, så man ved, hvor de forskellige er henne. Og ud fra de første bogstaver i det, der hedder prefixet på kaldesignalet, der kan man bestemme, hvor de kommer fra. De fleste radioamatører, de har kaldesignaler, som starter med OZ, Oscar Zulu. Det er det, der hedder prefixet, og det fortæller, at man er fra Danmark af. Efterfølgende så kommer der i kaldesignalet, det hedder suffixet. Det er typisk et tal og så nogle yderligere bogstaver, og det er for at identificere personen. En radioamatør, han er som sådan personligt godkendt til at må lege eller arbejde eller eksperimentere på de forskellige frekvensbånd. Det er også sådan, at der i dag er åbnet mulighed for, at man, hvis man har tilstedeværelse af en A-licenseret radioamatør, har lov til at bruge frekvensbånd og effekter, der er lidt højere end det, man må med en D-certifikat. Der er selvfølgelig som sagt nogle begrænsninger med et D-certifikat, og det er også derfor, at de fleste vælger at arbejde videre på at få et B-certifikat, som giver lidt flere muligheder og lidt flere ting, man kan lege med. Der er for eksempel en større udgangseffekt. Det er sådan, med et D-certifikat, der har man lov til at sende med 50 watt. Med et B-certifikat må man sende med 100 watt, og med et A-certifikat må man sende med 1000 watt. Det er altså 1000 watt effekt tilført antennen, og det er i de fleste tilfælde mere end rigeligt til at opnå forbindelse med folk selv på den anden side af jorden. Det er ikke noget krav, at man skal køre med 1000 watt, eller 50 watt for den sags skyld. Der er stadigvæk mange, der synes, det er virkelig sjovt at lave en forbindelse med kun 5 watt. Et B-certifikat, det er lidt vanskeligere. Det kræver lidt mere forarbejde, og det kræver lidt mere viden. Men det er altså stadigvæk på et niveau, hvor de allerfleste kan være med. Og B og A, der er ikke ret stor forskel på kravene til de to licensklasser. Igen, man kan komme på kursus, man kan lære det ved selvstudium, og der findes også på internettet mange muligheder for at lære, hvordan man skal bestå den her prøve. Den her station, I ser her, det er en VHF-UHF-station, og det er jo det, man har lov til med et D-certifikat. Hvad kan man så med det? Ja, blandt andet så kan man benytte sig af den lokale repeater. Det er en såkaldt relæstation, som gør, at du med et lille apparat som det her, kan sidde langt fra en stor antenne, kalde op til en modtager, som så forstærker dit signal og sender det ud igen på en lidt bedre antenne og med en lidt større effekt. Og derved der opnår du en ret stor rækkevidde. Altså det er jo typisk en rækkevidde på 100 km. Man kan også koble sig op med en dog lidt anden model radio, men en der er samme størrelse på noget der hedder D-Star for eksempel. D-Star anvender internettet, og det gør at man er faktisk i stand til at sidde med den lille radio og tale med en radioamatør, for eksempel i Australien, som der er mange der gør. Der er et par australske radioamatører, som tilfældigvis også er danske, som har opbygget en D-Star repeater. Og det er jo også en måde at kommunikere på. Så kan man først sige, at det kunne man måske godt gøre uden radioen, men det mener vi jo så ikke, man kan. Man kan også køre via satellit eller tale via satellit. Radioamatørerne har flere satellitter i omkreds om jorden. Det er nogle radioamatørerne har bygget, og på forskellige måder har fået sendt med rumraketter ud i verdensrummet. Og der er en hel del af dem, der stadigvæk er aktive, og der bliver hele tiden tilføjet nye. Radioamatør-hobbyen er selvfølgelig mest for sjov. 99% af tiden, der er det, han har sagt, sjov ballade, og vi leger med det. Men der er altså også alvor indblandet i det. For eksempel på den internationale rumstation, der er der en radioamatørstation ombord. Den er
med for sjov. Den er med, så astronauter ombord kan lave kontakter med radioamatørerne på jorden. For eksempel med skoler eller med enkeltpersoner, som kalder op. Når man har tid, så bemander man den her station. Den er defineret som en nødradio ombord. Og det er ikke så lang tid siden, at under en opdatering af deres kommunikationssystem, der forsvandt forbindelsen altså med serveren ombord. Og i en kort overflyvning af jorden, der var rumstationen faktisk uden forbindelse med hovedkvarteret i USA. Gik det helt galt, så havde man en amatørradiostation ombord. Amatørradio, det kan også være den absolut eneste mulighed for at kommunikere med omverdenen, hvis man sidder på en eller anden ø i det Indiske Ocean, som det også skete for nogle år siden. De blev overrasket af en flodbølge, og det kostede rigtig mange mennesker livet. Men ingen var klar over, hvad der skete, for ingen havde mulighed for at kontakte myndighederne. Der var tilfældigvis nogle radioamatører på øen, og de fik fat i de rigtige mennesker, og der blev sat nødhjælpsarbejde i gang. I foreningen har vi mange forskellige aktiviteter. For eksempel så deltager vi i det her contest. Contest, det er en konkurrence, hvor man inden for en bestemt tidsramme på et bestemt frekvensbånd eller flere frekvensbånd, skal forsøge at få fat på for eksempel så mange forskellige stationer fra forskellige lande som muligt. Når tiden så er gået, så gøres antallet af kontakter op, og den station, som har haft de fleste kontakter med de fleste forskellige lande, har vundet. Det kan man godt sige, det var jo egentlig måske ikke så spændende, men det synes vi nu faktisk, fordi det sætter der nogle udfordringer. Det gælder jo om at være god til at høre de forskellige stationer, så man kan få kontakt med flest muligt af dem. Det kræver også, at du har en antenne, som kan fungere på det frekvensbånd, hvor man deltager. Og det kræver også, at du har en sender, som kan fungere på det bånd. Og så kræver det jo altså noget færdigheder hos operatøren. Det er ikke noget, man bare gør. Altså for eksempel i den amerikanske contest, der er det jo ikke usædvanligt, at man kan lave op til 5-6 kontakter i minuttet. Og det er ikke noget, man lærer sådan lige på en formiddag. Det kræver øvelse og træning. Andre af vores aktiviteter, det kunne for eksempel være rævejagt. Rævejagt, siger man så. Ja, det er ikke helt med jagtgeværet. Det er en sportsgren, som man har sådan næsten lidt til fælles med orienteringsløb. Det går ud på, at man gemmer nogle små sendere i typisk en skov. De her små sendere, dem vil man så forsøge at pejle sig frem til hurtigst muligt ved hjælp af en lille modtager. Man mærker op på kort, hvor man skal løbe hen, og så finder man dem. Det vender vi tilbage til ved en senere lejlighed. En anden mulighed, det kunne være selvbyg. Selvbyg blandt radioamatører, det var tidligere meget udbredt. Altså i begyndelsen af århundredet, der kunne man jo altså forrige århundrede, der kunne man ikke rigtig købe færdigt udstyr. Færdigt udstyr, det kom faktisk først på markedet sådan i slutningen af 60'erne, og det var faktisk kun noget for de virkelig velbeslåede, der havde råd til at købe sådan noget. Men selvbygget har sådan set hængt ved, og det er stadigvæk den dag i dag en aktiv del af vores hobby. Og i Esbjerg, der har vi jo haft tradition for i foreningen at bygge det, vi kalder afdelingsprojekter, hvor man laver små forskellige konstruktioner. Det kan være et wattmeter, som man bruger på sin station. Det kan være en rævemodtager, som før omtalt. I hele taget, man kan lave små forskellige konstruktioner selv til en virkelig konkurrencedygtig pris, og man lærer samtidig med, hvordan sådan noget det fungerer. Radioamatørhobbyen, det er jo en hobby, men den giver dig samtidig nogle kundskaber. Altså, hvis du først ved, hvordan sådan noget udstyr det fungerer, hvordan en antenne den fungerer, det er der også mange, der har forstået at udnytte i deres professionelle liv. Mange radioamatører har jo lavet deres egen virksomhed, eller har ingeniørstillinger eller teknikerstillinger i forskellige firmaer, som beskæftiger sig med teknik og kommunikation. Det er jo ikke ret mange, der ved, hvordan en antenne den skal egentlig sættes rigtigt op, og hvordan den får den rigtigt til at fungere. Radioamatørerne de har en viden, hvor de har et godt stykke foran, hvad man normalt vil forvente af nyuddannede teknikere, selv fra universiteterne. Altså en ting er, hvad man kan læse i en bog, noget andet det er, når man har prøvet det i virkeligheden. Og radioamatører er altså et godt afsæt til en erhvervsmæssig karriere inden for teknik og kommunikation. Udstyret, man bruger, det kan være fabriksfremstillet eller det kan være selvbygget. De fleste radioamatører, de bruger fabriksfremstillet udstyr. Dels så koster det ikke ret mange penge i dag, i forhold til den udgift, det vil være at lave det selv. Udstyr, som for eksempel det, I ser foran her, det er jo masse fremstillet. Og som I ser, den lille station her,
Det er en HF, VHF, UHF station. Det vil sige, at den dækker frekvensbåndene fra 160 meter til 70 cm. Den dækker alle modulationsarter, det vil sige SSB, CW, FM, AM osv. Den store, som I ser, det er en kortbølgestation. Den dækker kun HF-båndene fra 160 til 10 meter. Den kan lidt andre ting end den lille. Grundlæggende kan de samme ting, men de større har lidt større filtre, lidt bedre betjeningskomfort, og der er også lidt større muligheder for f.eks. tilslutning af forskellige ekstra tilbehør, som man kan gøre brug af. Den lille, den koster omkring 4500, den store, den koster omkring 20.000. Det er ikke den dyreste. Man kan jo købe en, der koster 120.000, hvis det er det, man ønsker. Men det behøves altså ikke koste en formue at være radioamatør. Radioamatør er en billig hobby, når man har bestået certifikatprøven ved Erhvervsstyrelsen. Den koster for øvrigt omkring 500 kroner at deltage i, og det koster ca. 300 kroner at få udstedt kaldesignalet. Men herefter så er det egentlig gratis. I gamle dage der skulle man betale den årlige såkaldte licens. Den bortfaldt for mange år siden, og i dag betaler man sådan set kun det strøm, man bruger, og eventuelt medlemskab af en lokalafdeling. Så det er altså ikke de store driftsudgifter, der er. Et medlemskab af lokalafdelingen, det vil jo være en stor fordel, fordi der har du alle muligheder for at lære, hvordan du kommer rigtig i gang med hobbyen. Du har mulighed for at få hjælp til de forskellige problemer, du vil møde undervejs. Og det er også sådan, at i lokalafdelingen, der har vi det forskellige udstyr, du skal bruge. Det har du mulighed for at prøve, inden du selv går i kast med det og går ud og investerer en masse penge. Lokalafdelingen i Esbjerg råder over noget af det bedste udstyr, der findes. Og vi har operationsklare stationer stående, så man på de forskellige klubaftener, vel at mærke, hvis man har det nødvendige certifikat, kan få lov at prøve. Har man ikke certifikat, kan man i hvert fald få lov til at høre dem i drift og få lov at dreje lidt på modtageren. Hvis du kunne tænke dig radioamatør som en kommende hobby, så synes jeg, du skal kigge ned til os. Vi har klubaften hver eneste onsdag. Vi holder en kort julepause, men ellers har vi åbent hver onsdag i vores lokaler. Darmvej 110, lige over det, der kaldes dramasalen. Kom ned og kig, så vil vi vise dig rundt, fortælle dig lidt mere og besvare dine spørgsmål. Og der vil også være mulighed for at blive tilmeldt til prøven, det kommende kursus. Jeg kommer fra EDR i Esbjerg, men EDR, Landsforeningen Eksperimenterende Danske Radioamatører, har også afdelinger andre steder. Det er sådan, at rundt om i hele Danmark, der er der omkring 55 afdelinger. Og her i Syddanmark, der er der blandt andet afdelinger i Sønderborg, Åbenrå, Haderslev, Løgumkloster, Ribe, Nordals. Så der er altså muligheder nok inden os, måske nær dig, hvis du kunne tænke dig at vide lidt mere om den her hobby, og måske komme i gang som radioamatør. Jeg vil gerne sige tak, fordi du kiggede med, og jeg håber, at du måske i fremtidige programmer kan få lidt mere at vide og finde ud af, hvad det egentlig drejer sig om. Og så ses vi måske igen, og hvis du vil vide mere, så vores hjemmeside står her. Den kan du kigge på. Der er e-mailadresser, hvor du kan henvende dig, og der er også telefonnummer til bestyrelsen, hvis der er spørgsmål, som du hellere vil stille via telefonen. Du skal i hvert fald være hjertens velkommen i EDR Esbjerg afdelingen.